Historien den handler om, den er fortalt fra en lille drengs synsvinkel. Den handler om en familie, der tager op til Sverige og har købt en gammel ødegård, en vandmølle, der er meget forfalden. Og de drømmer om at leve deroppe. Og historien er fortalt fra drengens synsvinkel. Den fortæller om, hvor han sidder og fortæller om sin far. Det er far, faren, der er drivkraften. Det er ham, der har ført dem alle sammen derop. Det er hans drøm. Og han har også en der vis karisma, en vis energi, som en vis understrøm, som river både hans egen familie med, men også alle hans omgivelser, på godt og ondt. Den vinter frøs det 28 grader. Om morgenen, når vi kom udenfor, kunne vi se spor i sneen efter de dyr, der var krydset gennem haven. Ræve, hare, mår, rådyr og elge. Og en enkelt gang også sporene af en los. I Danmark var lossen for længst uddød, men her levede den stadig. Mølledammen frøs til. Vandfaldet frøs til, og en morgen var en svane frosset fast til isen. Og det er jo barskt. Den svenske natur er barsk, og det svenske lokalmiljø er barskt. Og det er barskt at komme som tilflytter. Faktisk overvejede jeg at kalde bogen for indvandrerne i stedet for udflytterne, men min redaktør synes, det gav nogle forkerte associationer. Vi kunne se svanen lige så tydeligt inden for huset, og vi undrede os over, hvordan den var kommet der, og hvorfor den var alene. Og efter et stykke tid begyndte vi også at undre os over, hvorfor den ikke bevægede sig. Vi bliver nødt til at få den fri, sagde Hanna. Kan svaner dø af kulde, spurgte jeg. Ej, det bliver nok ikke det, den dør af, sagde min far. Og jeg tænkte på alle de andre mange måder, den kunne dø. Af sult for eksempel. Oprindeligt havde jeg slet ikke tænkt på, at den har at køre på et far-søn-tema. Og det var slet ikke tænkt. Altså jeg tænkte den som... I starten tænkte jeg, at barndomstemaet skulle være om en dreng og hans bedste ven. Den bedste ven er jo fuldstændig forsvundet ud af historien. Han er der jo slet ikke. Og i stedet for så kom den her far ind. Meget hurtigt i historien på et meget tidligt tidspunkt. Og blev ligesom den figur, som ligesom... Der kunne jeg bare mærke, at jeg havde fat i noget. Så det var bare med at hive ind til at se, hvad der kommer. Ikke? Så det bliver ligesom ham, der var historiens drivkraft. Den hvide svane stod midt i alt det gnisterne hvide, omgivet af træerne, der var dækket af sne, og raftehegnene, som man knap kunne skælne. Vi kunne høre lyden af vandet, der fossede langt inde bag det tilisede vandfald. Solen stråler fik iskrystallerne til at glimte, og det var så koldt og så smukt, at det næsten gjorde ondt. Vi nærmede os forsigtigt, men ikke desto mindre blev svanen opskræmt og forsøgte at flyve. Svaner skal have tilløb for at kunne lette. De er ligesom flyvemaskiner, alt for tunge til at lette direkte fra jorden. Nefer prøvede at tale beroligende til den, som man ville tale til et lille barn, der var bange. Men det beroligede ikke svanen. Den slog kraftigt med vingerne, og pludselig lettede den og fløj en bue hen over hovederne på os. Og Nefer begyndte at skrige, og hendes skrig blev kastet tilbage fra skoven med de nøgne træer. Og der, midt i dammen, stod svanens ben tilbage, fastfrosset til isen.